Jeg går til Jørgen. Min navn er Dan Hækker. Så kan jeg have her i Nordjysk Jernbanestog. Division nummer 4, navngivet Trondheim. Det var Nordjysk Jernbanestog, division nummer 4, navngivet Trondheim. Mit navn er Egger Stukkernal her fra Jørgens Station år 2019. Vi ses i næste video. Husk at smide videoen et dobbelt like.